Fedt bær på smagsmolekylerne også, sådan, så når der er noget, der skal smage godt, så er der nødt til at være noget fedt og noget sukker til stede, så der kommer smag ind i det. Og derfor, når vi står derhjemme og laver mad og putter skyr i det hele, ikke? Skyr, det smager jo ikke af noget. Og jeg er jo bare sådan en, der har det sådan lidt, jamen, der skal smag i det. Og det skal der, og det behøver ikke at være hver eneste gang, man spiser, men når man har gæster, og når man er ude at spise, så skal der smag i det.